Flade tage, asfalttag eller bitumenoverflader har en begrænset levetid på grund af hurtig nedbrydning forårsaget af forskellige vejrforhold i Europa. Regn, UV-stråler og sne nedbryder disse tagmaterialer, og de vil blive nedbrudt af ultraviolette stråler og ozon. Det vil nedbryde, revne og blive svagt med tiden. Disse tage vil blive utætte, og der behøves en vandtæt tagmembran. Hypertectum er en fladtagsmembran baseret på polyuretan, hvilket er fremstillet til nem påføring og til at gøre flade tage vandtætte. Processen. Første step er at rengøre overfladen med en højtryksrenser. Fjern olie, fedt og voks. Alle løse dele skal fjernes. Andet step, Universal Primer, kan bruges på de fleste overflader. På beton- eller cementbaserede tagsystemer anbefales en Aquaprimer. Derefter skal alle revner fyldes med Tektflex og skal styrkes med geotekstil for at vandsætte besværlige områder og sikre en stabil base for anvendelse af Hypertectum. Tredje step er behandling med første lag Hypertectum. Hypertectum AR er påført med sprøjte eller rulle. En geotekstil er brugt til at forstærke og sikre en stabil base for anvendelse af Hypertectum. Det næste step er andet lag Hypertectum. Hypertectum AF er også påført med en sprøjte eller rulle. Hypertectum bliver ikke påvirket af ekstreme temperaturer eller vejrligets indflydelse. Kan påføres i mange forskellige klimaer, fra den skinnende sol i Sydeuropa til den frysende kulde i Rusland. Med denne unikke vandtætningsmembran kan du gendanne flade tage til at modstå vejrlig i mange år og forlænge levetiden med mindst 25 år. Hypertectum fladtagsmembran er blevet testet til den højeste europæiske standard ETAG 005-2000 for flydende vandtætningssystemer. Beskyt dit fladetag med Hypertectum membran, det ultimative fladtagssystem for ekstra styrke. For at bestille eller få mere information, besøg vores hjemmeside eller kontakt os nu på www.hypertectum.be.